Jeg er hjemme med i dag, Og jeg har Nora med i dag. Jo, jeg har. Ja. Vi skal lave en challenge, hvor vi spiser chili. Og ja. Vi har også noget yoghurt her ved siden af. Så... Ymer. Det smager ikke godt. Ymer. Nej, det smager ikke så godt. Men det skal lige også fortælle. Vi filmer med 2 kameraer. Et der, et der, et der. Min, den er der. Det er min kanal. Lige der. Det er min. Ja. Og det er min. Så det er Noras derovre. Ja. Kom, vi går i gang. Okay, skal vi bare tage en bid? Det så jeg ikke. Det gør det bare. Altså. Nu er det gang. Man kan ikke tykke sig. Fuck. Fuck. Jeg kan ikke tykke det. Okay. Jo, det kan jeg godt. Jeg suger det. Giv på grævrøret, mor. Ja, men det er sødt, ja. Jeg slugte den. Ymeren hjælper faktisk ikke. Selvom jeg ikke har noget i munden, så udslugte jeg det også. det er slemt, når man har taget det der i munden. Og så bagefter. Nej, det er slemt. Nu skal du bare tænke på, at der er mange kerner dernede. Skal ikke prøve det her. Kom, vi tager den næste. Nej. Jo, jeg gør det. Jeg kan ikke holde ud. Det skal jeg holde. Okay. Også en kerne uden jul. Nej, jeg kan ikke holde det ud. Jeg skal spille det her ud. Det gør jeg ikke. Det gør jeg. Nej, men. Ja. Det var slemt det her. Fuck, det er en dårlig idé. Hvorfor gør vi det her? Det er det, vi gør. Hvorfor gør vi det? Nej, jeg kan ikke holde det ud. Jeg får lyst til at gå selvmord. Jeg er færdig med min. Ja. Au! Det er kras. Det piver i ørerne. Ja, hej. Får du sat op ud? Au. Ej, gør det ikke værre? Jo. Lad mig holde det i munden. Det gør jeg. Sådan med halsen. Der er ikke mere tilbage. Ej, det er så slemt. Jeg tror, vi slutter for i dag. Nej, skal vi ikke lige klippe til når vi er helt færdige? Hej. Og jeg er færdig med min. Vi mangler bare lidt, ikke? Som så vanligt. Hvad? Spis. Ja. For satan, det brænder stadig min mund. Du skulle heller ikke spise det hele. Jo. Ja, det er nok. Der er sådan her. Ja, så får jeg skrald med. Jeg skal spise det her. Som om ikke gider det. Ja, godt. Det er ikke en skid. Jeg har lige spist nogle kerner. Han tør ikke. Nej. Okay, men seriøst, det brænder satan. Det var slemt, den her vi fik. Er du sindssyg? Det brænder stadig. Jeg hedder stadig rigtigt. Okay, nu skal vi give den her råd. Ja. Lad være med at gøre det seriøst. Det er noget af det dummeste, man nogensinde kan gøre. det går ondt. Det går rigtig ondt. Det går ondt fysisk. Altså, det er som om, man har sår i munden Hele tiden. Vi siger tak for i dag. Det var den chili challenge. Hej. Hej.